Norheim runder let. Vinter. Indlæg fra Obas. Flø hætter, og der på stang! Men altså, hvor er hun bare en vanvittig trussel i luftrummet. Spørgsmålet er, om den ikke bare skal tæt ind omkring keeperen og se, hvad der kan ske. Det kommer den også. Og den kommer godt derind over lækkeren i vejen. Norheim i anden omgang tæt på. De mosler rundt derinde. Den skal bare ud af farzonen. Caruso appeller for hånd på bolden. Jeg synes godt nok også, det lignede, at den var op og stød på en hånd. Hvilken en af dem det var, det ved jeg ikke. Men det bliver det sidste, vi får af i første halvleg. Den skal ud på Markusen igen. Kommer den også. Marianne Høgh, som kommer ud for at dæmme op for hende. Hendes indlæg retter hun af. Og der kommer scoringen! Afrettet, og så er det den indskiftede Molly Belisle, som hætter den det sidste stykke ganske sikkert i nettet. Ja, der var ingen tvivl. Indskifteren får impact med det samme. Og stor ævelse hos AGF'erne. Formodet at holde stand i over en time, men så skulle det gå galt til sidst. Ja, den snyder dem selvfølgelig, den her afrettede bold. Marianne Høgh. Det tager Katrine Svane på, ja, på forkert fod. Hun er på vej frem til den, og så må hun altså bakke lige pludselig, og der ligger hun bare helt blank over bagved Molly Belisle. Jamen, så er spørgsmålet jo, om ikke de skal komme lidt højere op på banen af AGF'erne, fordi at for alt i verden, der gør det jo ikke noget som helst, hvis HB Køge, de bare kan køre den rundt i bagkæden. Måske også fordoble Berte Markus. Nej! Hvor er det en vanvittig måde at åbne målkontoen på for HB Køge. Amen, hun har haft et genialt indhop, og det her, det krydder hun med et genialt mål. Venstre poten helt op i krogen. Katrine Svane kan ikke stille noget op. Nej, hvor er det vanvittigt godt lavet, og hun tror næsten heller ikke selv på det. Bette Markusen klapper den ind med venstre skøjten. Det der, det er et mål, hun vil huske tilbage på med kæmpe glæde. Falder lidt tilfældigt ned, så kæmper hun sig selv til at holde den for egne fødder. Og så klapper hun bare til den. Skruer ud af, men alligevel helt op, hvor der ikke er noget som helst at stille op for landsholdskeeperen ind i målet. Bette Markusen, velkommen til HB Køge. Svane præcist godt slået op på blok. Hun skal da bare ind og trykke af. Det gør hun. Blok! Det er det så godt smidt ind af Sofie Blok. Så får hun endelig åbnet målkontoen i den her sæson. Og så får vi den spænding, som vi var ude efter. Det der, det er genialt slået op først af Svane. Og så tager Blok den til sig. Suverænt lægger den til rette. Og så højre skøjten, der bare klapper den i det lange målhjørne. Det er en rigtig, rigtig fin anden halvleg, vi har set i det aarhusianske i dag. Man kan jo nærmest se det fra det sekund, hun trykker til den. Det er et bud, der sagtens kan gå hen. Travlt har de i hvert fald. Svane skal bare smide den langt op i banen. Det når hun ikke. HB Køge tager de 3 point med sig hjem, og det kommer på bagkanten. En drømmescoring fra Berte Markusen.